Og jeg kan sige til jer, at den her eftermiddag vil komme til at forløbe sådan i tre trin. Først, ja, når jeg lige er færdig her, så vil I få mulighed for at tage lidt på bordene. Men ellers der, lige efter det, vil Eskil Doen præsentere sin nye CD sammen med Bjarne Langhoff, som sidder her. Og de vil give en lille minikoncert